Hej så alle sammen derude. Velkommen til første rigtige video, kan man sige, ud over introen på den her kanal Plan A. I dag der skal vi kigge lidt på nyheder. Der er nyheder om 2 minutter, nej 1 minut faktisk. Så jeg tænker vi kan lige så godt gå på charten her engang. Og så lige have fokus på nyheder i dag. Jeg bruger Når jeg trader, så bruger jeg det her program, eller det er ikke et program, det er en hjemmeside. Forex Factory hedder den. Så kan man gå ind, og så kan man simpelthen have overblik over alle de nyheder, der kommer hen ad en dag. I dag der har vi Average Hourly Earnings, Non-Farm Employment Change og Unemployment Rate. Og det er 3 red folder. Red folder, det er ligesom stærke nyheder i markedet. Alle de andre kigger jeg ikke rigtig på. Jeg kigger næsten kun på red folder. Nogle gange orange folder. Kommer man på, om det er Trump, der skal snakke eller et eller andet. Men der er 19 sekunder tilbage, så kan vi lige få at se her en reaktion på markedet, hvis vi er heldige om 10 sekunder, at der kommer en reaktion. Fordi så kan I simpelthen lige få et overblik af, hvad der sker, når der kommer nyheder ud, og hvorfor at det ikke altid er en god idé at trade de dage, hvor der er nyheder. Ja, som I kan se her, så har vi meget slem bearish reaktion i markedet. Så kan vi faktisk, og det fede ved det, det er, at vi kan faktisk gå ind og se forecast på, på nyhederne. Eller ikke forecast, men vi kan se, der er en forecast herude. Det er sådan, hvad de mener vil komme til og ligesom altså det er en forudsigelse af procenter og tal og alt sådan noget der. Og så står der actual herude ved siden af, fra forecasten af, actual, og det var så hvad der rent faktisk skete. Man kan sige her, der forventede de, at det skulle være 4,9k. Jeg ved ikke hvad det er det der, men det blev så til minus 65,5k. Så det er ikke altid den der forecast der, den er rigtig. Så kan man sige, unemployment rate, det satte de på at skulle være 7%. Det blev til 7,1%. Average hourly er 0,3, og det blev også 0,3. Non-farm blev til 22, og i stedet for 75. Så vi var meget bearish i dag, og unemployment rate her var også rigtig. Så og der kan man se, vi er ned og op i sådan en situation her, der er man næsten altid med nyheder. Der er mange regler inden for det der med at trade med nyheder. Lad os nu sige, hvis du har en funded account, eller typisk under prop firms, at man ikke må trade over nyheder. Man må gerne, men så har de nogle regler inden for det. Sådan noget med, at du må ikke åbne en trade 1 eller 2 minutter inden nyheder, så du ligesom er inde i en trade i nyhederne. Eller det tror jeg godt man må, men så du må ikke lukke den, før der er gået 1 minut eller 2 minutter igen inden for nyhederne. Så det vil sige, at lad os nu sige, at du sætter en trade lige her. En sell trade. Og den går herned de første 10 sekunder. Så kan du ikke lukke den hernede. Du kan ikke lukke din profit. Du skal vente 1 minut. Et helt minut på ligesom at se reaktionen på markedet, fordi at trade nyheder, vil jeg mene, det er typisk held. Jeg gjorde det engang, jeg gør det overhovedet ikke mere, slet ikke sådan nogle nyheder her, slet ikke non-farm employment nyheder. Man kan sige, det vil jeg heller ikke komme til igen, fordi jeg har haft 2 funded accounts, før den jeg har nu, og jeg tabte dem begge 2 på nyheder. Og jeg troede jeg vidste hvad jeg lavede, men det gjorde jeg ikke overhovedet, og det resulterede så i sådan noget her. Det er forskelligt fra prop firm til prop firm, og altså nogle trader nyheder, jeg gør det bare ikke, og det skal ikke være op til mig at sige om man skal gøre det eller ej. Jeg har ikke god erfaring med det, fordi som I kan se, det er utrolig ubalanceret bevægelse vi får. Først så går vi hele vejen herned, altså utrolig meget nedad faktisk, ikke også? Nu kan man sige, det her, det var her, det er vores candle, det åbnede.
Vi gik ned. Jeg skal lige se. Jeg kan ikke huske, hvad for en af dem, der er point. Det må være den her. Minus 57 point. Eller også er det, jeg kan ikke helt huske det. Men 0,24% gik vi ned, før vi så valgte at skyde op 0,20%. Ikke også? Ikke engang inden for 1, 2, 3, 5 minutter. 4,5 minut. Ikke? Det er meget risikabelt, kan man sige. Kan man finde ud af det? Gør det. Jeg vil sgu ikke holde jer tilbage, men min erfaring det er, at det er meget risikabelt at trade, og hvis du ikke mener, du har penge til at tabe de her, altså det for mig der er det her gambling. For mange er trading generelt gambling, men lige det her, det er at enten bet på rød eller sort. Det er altså fordi ikke engang top brokersne inde i Wall Street, altså de ved, hvor markedet vil gå hen i de her nyheder. Overhovedet. Altså der er ikke nogen, altså jo, de kan lave en forecast, men som I kan se, så er den forecast, den er jo langt fra rigtig. Langt fra, på de fleste af dem. Så der bliver lavet nogle udmålinger for det, og så jeg vil ikke tage udgangspunkt i det alligevel, fordi ofte så er det ikke rigtigt. Så jeg plejer at holde nallerne væk, når jeg trader det her, og det er fredag i dag, den 5. september 2025, og min første sådan lidt trading video, hvor vi sidder ligesom og snakker om, hvad de her nyheder de gør, og hvorfor jeg ikke trader dem, og det vil også resultere i, at der vil være flere dage, hvor at jeg ikke kommer til at lægge en video ud om trading, hvor jeg trader. Fordi de dage, hvor der er high impact news, så plejer jeg at holde nallerne væk. Jeg kan stadig godt sætte mig ind og kigge, men jeg plejer at lukke ned igen, efter jeg har set bevægelsen i markedet, efter nyhederne er kommet ud. Så det var sådan set bare en lille kort video her på plan A. Jeg håber, I vil tage rigtig godt imod den, og så gå ned og smide et like, og endelig skriv en kommentar, hvis I har nogle gode råd. Hvis der er nogen af jer, der er ude, profitable tradere, nogle af jer, der ved, hvad I snakker om, også nogle af jer, der ikke ved, hvad I snakker om. Altså, skriv en kommentar nede i kommentarfeltet, så læser jeg dem igennem. Det vil jeg rigtig gerne, for jeg vil gerne høre, hvad andre også har at sige til det her. Hvis I har en mening om, at I kan godt lide at trade nyheder, forklar mig hvorfor. Jeg vil rigtig gerne vide det, fordi jeg vil også have mere erfaring end på det punkt, og det føler jeg også, at I derude kan hjælpe mig med. Så det var det for den her video. Tak fordi I gad at se med. Vi ses på mandag. Hej hej.